Hvordan ved man, om en bolig er den rigtige? Er det, når naboerne er nogen, man altid kan låne en liter mælk af? Eller er det, når man kan lide udsigten fra vinduet? Når børnene nemt kan komme ud og brænde energi af? Er det, når alting fungerer, så man bare kan være sammen? Det der mix af ro og liv? Eller er det bare der, hvor man føler sig rigtig godt tilpas? Hvad siger fornemmelsen i maven? Føles det godt? Carlsberg Byen. Boliger til hele livet.